Øvelse nummer 4 skal vi i gang med. Og de er jo lige vigtige alle sammen, kan man sige. Men nu har vi jo gået og trænet alt det her i går. De her 3 øvelser, som de foregående øvelser. Og de næste 3 skal så på nu. Og det gør jo, at hun faktisk kan sidde der, vores hund. Det her, det er jo allerede efter den første dag. Så det er jo inden for 24 timer. Nu er vi i gang med den 48. time, altså inden for 2 dage. Og i og med, at vi har trænet det her target, der, at hun lige trykker på hånden, og tabte jeg den. Det er en førerfejl, sådan er det. Og at jeg egentlig kan tage godbiden herud, og at hun... skal kigge på mig. Det gjorde hun. Den er også svær, men det er en vigtig øvelse. Nå. Det næste er jo rent faktisk, at nu skal hun følge efter mig. Og til det, der bruger jeg 2 snore. Den samme. Hvis I kigger, det er den samme. Det er en træktov til en hest. Og man kan købe det i alle hesteforretninger. Ikke? De er 2 meter lange. Det er den blå, hun har på. Og så har jeg en herovre bagved, som er en langline. Det, jeg kalder for en langline. Den er rund. Den er rigtig god. De er ikke så gode, når de er flade. De er faktisk bedre, når de er runde. Og den er 10 meter lang. Den giver hende også på efterfølgende. Men nu handler det om, at det er, at hun skal følge efter mig. Og jeg er godt klar over, og vi bruger jo snor simpelthen for, at det er, at hun ikke skulle løbe væk, hvis nu der kom en rå eller et eller andet andet. Ligesom det skulle jeres hund så heller ikke. Den skal jo ikke have succes med at løbe væk. Hvis den trækker ud, så nej, det kan du ikke. Og så bliver du bare stående, hvis det sker. Ikke? Men jeg tager egentlig snoren op. Igen. Bær hende om lige sådan med hånden. Ro på dig, ikke skat? Jeg tager snoren om på ryggen. Altså i højre hånd. Nu sidder hunden altid på vores venstre side. Og det gør den, fordi at det er, når vi går på landevejen, så er det super praktisk, at vi går imod trafikken, så vi vil gerne have hunden væk fra trafikken. Ikke? Så jeg har egentlig bare snoren sådan her løst om på ryggen. Altså helt. Jeg har den bare. Så hun har jo 2 meter, hun kan gå ud i. Men prøv at kigge på mine fødder. Fordi det er nu, det er vigtigt rent teknisk. Så kommer jeg til at gøre nogle ting. I kan se, og den øvelse skal vi også bruge i nummer 6, når det er, kan jeg sige, når hunden skal blive. Men nu skal hun lære at følge efter mig. Og I kan se, når jeg gør sådan her med min fod, altså den fod, der er væk, hun kan kigge lige ned, hvad sker der? Det har ingen værdi, og det giver hende lige en godbid for, at det ikke har nogen værdi. Altså at den bevæger sig ikke. Hun synes ikke, jeg bevæger mig. Men det jeg gør, det er, at jeg går, lad os forestille, at jeg er et ur. Så jeg står på klokken 12, og nu skal jeg hen til klokken 3, i forhold til der, hvor jeg sidder. Jeg ved godt, at I måske ser det spejlvendt. Men jeg går hen til klokken 3 med min fod, sådan der. Det er den ene ting. Den anden ting er, at nu holder I ikke fast i snoren om bagi. Den ligger bare her i jeres hånd. Den er der bare imellem 2 fingre, eller den ligger der bare. Så jeg går hen til klokken 3. Jeg har en godbid i hånden. Den gemmer jeg herinde i tommelfingeren. Sådan her. Ja, nu trykker hun selvfølgelig og ved det her, men så kan I se, at den ligger herinde. Ikke? Og så flytter jeg det her ben. Lige så snart jeg flytter det ben, der er hos hende, så flytter hun sig 800% også. Det gør jeres hund. Sådan er det. Men jeg vil gerne belønne hende med hånden, der kommer ned på en target, som ender sådan her. Der trykker hun på hånden, og jeg slap godbiden. Det kommer til at ske herhenne. Altså hen ved det andet ben. Så I kan se her. Jeg går hen. Jeg flytter benet og tager hånden ned samtidig. Men jeg tager hånden ned bag ved mig. Kan I se det? Så går jeg lidt frem. Går væk fra hende, og hun får der. Går lidt frem. Det handler hele tiden om at komme væk fra hunden. Kan I se det? Væk fra hunden. Der. Og så får hun bagved. Nu kan jeg gøre det, fordi hun rent faktisk ikke render. Nu kom der en bil kørende, og det var interessant. Det kiggede hun lige på, men det gjorde ikke noget. Nu kan jeg faktisk smide snoren lige. Og sige, jeg vil gerne have en anden snor på. Sæt. Nu skifter jeg snor. Sådan der. Så uanset hvad der sker, så har jeg jo så 10 meter snor på hende nu. Så nu har hun meget, meget mere frihed. Og det ved hun også godt selv. Kom, sæt. Jeg laver samme historie igen. Gå væk fra hende, ned med hånden. Ja, hun gør det hurtigt, og det handler om at få hende til at gøre det langsommere selvfølgelig. Så jeg tager bare godbiden her. Sådan, ned. Gå væk fra hende. Holder min godbid herinde i... op ved brystkassen. Går væk fra hende, tager godbiden ned. Og jeg gemmer den anden hånd heromme på ryggen, simpelthen for, at hun ikke skal blive i tvivl om, det er ikke den hånd, du skal gå på efter. Så tager jeg igen. Går bare lige. Gå
går væk fra hende. Nu går hun på forkerte side. Det giver ikke noget. Og det gør hun selvfølgelig, fordi jeg har min hånd herude. Så jeg tager den her om. Der. Så går jeg lidt langsommere nu. Fordi hun er hurtig. Altså hun er... Skal vi alt det her? Hun er jo en hund, som de fleste, du ved, med fuld knald på. Så nu går jeg egentlig bare langsomt i stedet for. Det handler ikke om at gå stærkt. I kan se, jeg holder min hånd nede i godbidsposen, og er der. Hun sætter sig. Det er fint, det kan hun også få for. Det må du gerne. Men det handler altså om i bund og grund. Og lad være at gå og kigge ned på hende hele tiden. Hun skal nok finde jer. Sådan her får vi hunden lige så stille og roligt til at følge efter os. Altså, de tre foregående øvelser, det er dem, der har gjort, at det kan betale sig at følge efter mig. Og grunden til, at jeg giver hende 10 meter på nu, det er, at hvis jeg nu nøjes med de 2 meter, så vil hun komme ud i tryk, og vi vil begynde, fordi da hun var derhenne, der er mere end 2 meter, så vil hun komme ud i tryk, og det vil sige, at hun vil begynde at sige, at det er lige meget med, at jeg er i tryk. Det er hun ikke nu. Nu følger hun bare efter, lige så stille og roligt. Så det er det, der er vigtigt. Det er derfor, jeg tager den der lange på. Tag den ned, stille og roligt. Bare går. Stopper. Sætter hun sig ned. Og hvorfor gør hun det? Det gør hun selvfølgelig fra der, hvor det var, at den aller første øvelse er sid ved siden af mig og egentlig bare være der. Det kan jeg også belønne hende for. Det gør jeg så, lige så stille og roligt. Så går jeg frem igen. Og går væk fra hende. Så det handler altså om og gå væk fra hunden, og den skal lære at følge efter dig. Går hun efter godbiderne nu? Ja, selvfølgelig gør hun det. Men i og med, at det er, at vi også laver de her kontaktøvelser, og det er det næste, vi skal ind og lave, det er noget med en nejøvelse, det er, at du skal kigge på mig. Og så er det jo lige pludselig, at vi bytter godbiden ud med, at hvad er det, der sætter gang i, at du får godbiden? Det er faktisk, at du holder kontakt med mig, og du egentlig holder øje med mig. Det er det, der gør, at godbiden falder ned. Ligesom når du går på jagt, at hvad er det, der får lov? Hvad er det, der gør, at du får lov til at hente dommen? Jamen det er, at du laver alle de rigtige ting. Og de rigtige ting er specielt også at kigge på mig. Så skyder jeg et eller andet, bang, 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 og så får du lov at hente det. Så det er det. Så det er altså det, vi skal lære hundene at følge efter os. Og det har vi gjort i 4'eren. Så god arbejdslyst til jer. Og husk, hvis det går lidt for stærkt, så gå langsomt. Og det handler om at gå væk fra hunden. God arbejdslyst.